Den gængse opfattelse har været, at Hitler var morderen, Stalin befrieren. Denne opfattelse har hjulpet Stalin til at skjule sine forbrydelser mod det polske folk. Forbrydelser som nedskydningen af 20.000 polske officerer i 1940, en massakre, som den sovjetiske diktator og sovjetsystemet har gjort alt, hvad de kunne for ikke at få skylden for. Da den tyske besættelsesmagt i 1943 opdagede og afslørede massegraven med mere end 4.000 officerer ved Katynskoven ved Smolensk, var det kun et fåtal i Vesten, der troede på tyskernes påstand om, at det var NKVD, der stod bag. De vestlige allierede hørte Stalins rasende benægtelser og troede på hans forsikringer om, at det var nazisterne, der havde gjort det. På trods af tyskernes filmede dokumentationer og på trods af de oprørte protester fra den antikommunistiske polske eksilregering i London. Stalin tilstod aldrig, at han havde ansvaret for Katyn. Efter krigen dækkede han sig bag Sovjetunionens egne filmoptagelser af ligene, optaget i 1947. På det tidspunkt kendte verden den virkelige Josef Stalin, og de færreste tvivlede om hans skyld. Men i begyndelsen af sommeren 1944 kan han stadig bære kappen som Polens og Østeuropas store befrier. Det første tydelige signal om, at Stalin ikke kommer som befrier, men som erobrer, får man sidst i juli, da general Rokossovski indtager den østlige polske by Lublin. Få timer efter, at den røde fane er blevet hejst over byen, har Stalin indsat en kommunistisk marionetregering, Lublin-komiteen. Komiteens medlemmer bliver inviteret til Moskva, hvor de bliver modtaget af Wyszynski. Højrystede protester fra de nationalistiske polakker i London får kun svage reaktioner fra de allierede magthavere, og den polske eksilregering i London står magtesløs over for denne tilranelse af dens magtbeføjelser. Men polakkerne opnår snart større lydhørhed, for nu lægger onkel Stalin masken og viser sit sande ansigt. Den røde hær nærmer sig Warszawa. Den 29. juli udsender sovjetisk radio en anmodning til den polske modstandsbevægelse hjemmehæren. Denne omhyggeligt formulerede meddelelse opfordrer til aktiv modstand imod besættelsesmagten og giver det indtryk, uden at sige det direkte, at den røde hær vil storme Warszawa. Hjemmehæren opfatter det som et krigsråb fra dens allierede. Og den 1. august udbryder der endnu en gang kampe i Warszawas gader. Opstanden kommer bag på den tyske garnison, og oprørerne når og erobrer store dele af byen. Men de har brug for hjælp, inden tyskerne får tilkaldt forstærkning. Nu har den røde hær en oplagt mulighed for at angribe, eller i det mindste sende de stærkt påkrævede våben og forsyninger. Men den røde hær rører sig ikke fra sine stillinger lige øst for byen. Og Stalin, der ikke tager sig af det stigende pres fra de vestlige landes ledere, afviser blankt Churchills anmodning om, at hans Royal Air Force kan benytte sovjetiske flybaser til nedkastning af forsyninger. Uden hjælp er polakkerne dødsdømte. SS-enheder under general Bakselevski bliver sendt til Warszawa for at knuse opstanden. Hjemmehæren kæmper en desperat kamp for hvert eneste hus og klamrer sig til hver eneste stilling, men de er underforsynet med våben og venter forgæves på hjælp østfra. Kampene om byen raser gennem hele august måned og ind i september, men med tiden må den polske modstandskamp uundgåeligt bukke under. Была причина в том, что Сталин сказал, что он не хочет иметь ничего общего с этой варшавской авантюрой и не хочет ничем помочь. Таким образом, с политических соображений Сталин не хотел помочь этому восстанию,
которое было явно направлено против интересов Советского Союза, против интересов вот этого Люблинского комитета национального освобождения. Это было очевидно в политическом плане. Хотя в чисто военном плане варшавские восстанцы мужественно, героически сражались за свободу своей родины против немцев. В этом смысле они были не нашими противниками, а нашими союзниками. В политическом плане, к сожалению, все было наоборот. Но можно кое-что было. При условии, если было политическое желание у Сталина к этому. Først hen i september, da det alligevel er for sent, giver Stalin efter for den internationale kritik. De sidste overlevende fra hjemmehæren overgiver sig i begyndelsen af oktober. Da den røde hær omsider indtager Warszawas ruiner i januar 1945, har 300.000 polakker mistet livet siden august. Hvis det har været Stalins hensigt at få tilintetgjort de væbnede nationale styrker i Polen, er det til fulde lykkedes. Men begivenhederne i Warszawa har ændret briternes og amerikanernes syn på deres allierede. Fra nu af bliver Stalins motiver gransket med mistanke om det værste. Fra nu af må Stalin fortsætte kampen et år mere. Denne gang en hemmelig, tavs krig mod sine egne allierede. Premierminister Churchill besøger Moskva i oktober. Han er kommet for at diskutere Østeuropas skæbne. Churchill nærer allerede en stærk mistanke med hensyn til Stalins planer efter krigen. Men han er også realistisk. Og han ved, at der ikke er meget Storbritannien eller selv USA kan stille op over for en mand, der støtter sine territoriale ambitioner på den røde hær, der allerede har besat landet. Что же касается Черчилля, то положение его тоже было парадоксальным. Один из лидеров антигитлерской коалиции. Он победитель. И у этого победителя распадается империя. Это был достаточно глубокий и дальновидный политик, который отдавал себе в этом отчет. Så de to ledere når frem til en pragmatisk aftale. Hastigt nedfældet på et stykke papir giver den Sovjetunionen kontrollen over Bulgarien, Ungarn og Rumænien mod Stalins garanti om, at han ikke vil blande sig i græsk politik. Jugoslaviens fremtid står åben, og Stalin afviser så meget som at diskutere Polen. Men det polske spørgsmål, det England gik i krig for i 1939, lader sig ikke mane i jorden. Det kommer på dagsordenen igen ved næste runde af Stalins hemmelige kamp mod sine allierede i Jalta på Krim i februar 1945. I Jalta møder Stalin præsident Roosevelt for sidste gang. USA's præsident er syg og tæt på døden, men han er fast besluttet på at inddrage Stalin i krigen mod Japan og afviser Churchills frygt for sovjetisk ekspansionisme. I et bevidst forsøg på at sætte den britiske leder ud på et sidespor, lover Stalin at gå i kamp mod Japan, så snart Tyskland er slået. Og endnu en gang lykkes det ham at afværge alle forsøg på at få løst spørgsmålet om Polen. Jalta-konferencen koncentrerer sig om at formulere et fælles krav om Tysklands betingelsesløse kapitulation, mens Østeuropa dårligt nok bliver nævnt. Da Stalin tager afsked med sine allierede statsoverhoveder, kan han tillade sig at smile. Og som statsoverhoved dekorerer Kalinin Stalin med en medalje, han har tildelt sig selv. Medaljen er ledsaget af et brev fra Kalinin, hvor han indtrængende beder om, at hans kone bliver løsladt. Men hun forbliver i straffelejr.
Nu er de sovjetiske tropper sikkert placeret i flere østeuropæiske stater uden for Sovjetunionens grænser. I Rumænien, Bulgarien og først og fremmest i Polen. Disse erobringer vil Stalin ikke give afkald på. Og nu synes der ikke at herske megen tvivl om, at hans allierede, enten på grund af magtesløshed eller ligegyldighed, vil lade ham slippe af sted med at tage, hvad han vil have.